Hej, og velkommen tilbage til noget mere FIFA. Nu tænker jeg, nu måtte jeg heller lige få lavet noget andet end World of Warships. Så jeg tænkte, at jeg lige hurtigt vil lave en lille kort video her, hvor jeg viser jer min Ultimate Team. Trupper, ting. Og hvis vi starter med, ja, nu, jeg har været 6-7 trupper, tror jeg, der efterhånden. Der er så flere af dem, der ikke rigtig er færdigbygget eller ordentligt lavet endnu. Det er det som en Bundesliga-trup. Linus og Leno på mål. Adler plejer at være hovedmålmand, men han fjoller nogle gange lidt rundt, så nu har Leno lige fået et par chancer, og han klarer det meget godt. Så ja, det er mit Bundesliga-hold, kan man sige. Det er mit dårligste af mine tre primære hold, vil jeg sige. De, ja, vurdering 82 overall. Holderen er selvfølgelig 100. Så har jeg også et Premier League-hold. Der har jeg en informspiller. Silva. Jeg er City-spilleren, så er Stilling glad, når det er City. Jeg fik ham en af de der ugenlige pakker, man fik, når man købte Ultimate-udgaven tingene. Og så har jeg selvfølgelig ja, Remy og Sturridge på toppen. Hvor var det? Jeg kan sove lade hver sin side. Bane, Svartongen, Magala og Sabalata. Og så har jeg så lige Tosso her, Ramsey, i som en defensiv midtbane. Der har jeg samtidig brugt Fellaini, men han er ikke helt lige så... Jeg er mere glad for Ramsey, men han er også lidt hurtigere end Fellaini. Altså, Fellaini er gengæld rigtig stærk i hovedspillet, vil jeg sige. Og så har jeg Joe Hart på mål, som jeg også har fået i en pakke her. Så på et eller andet tidspunkt. Det var faktisk en af de første spillere, jeg overhovedet fik fra Premier League. Så den er rigtige spillere. Det var derfor, jeg besluttede mig for at lave et Premier League-hold. Som I kan se her, så har jeg BBVA, altså ja, spanske Primera Division, eller hvad den hedder, Bundesligaen, Barclays Premier League, eller British Premier League, hvordan man lige vil kalde det. Serie A-holdet, langt fra færdigbygget. Brasilien, næh. Så Colombia-hold, som langt fra færdigbygget. Det var, fordi jeg kan tage mig sammen til at få købt spillerne egentlig. Der vil jeg se, Brasilien-holdet, relativt lortet hold, stadig en udmærket. Jeg har Ronaldinho, så hvis jeg bare kunne finde ud af at skille, så var det bare ud over det hele. Og den er meget hul på hver side. Og det er så, hvis man går op på vores BBVA-hold. Der kan man se, der har jeg... Nå, kan se, Ter Stegen ikke har flere kontrakter. Ja. Der har jeg, hvis man kigger på bænken til at starte med, jeg har selvfølgelig Ter Stegen. Plejer nogle gange at stå på mål i stedet for Bravo. Det er lidt forskelligt, hvem der lige er den største spade, jeg lige gider have på. Så har jeg som striker, der har jeg Mandzukic, som I kan se, der sidder på banen lige nu. Så har jeg Uche og Rodrigo som anden striker. Det er lidt forskelligt, hvem jeg bruger. Rodrigo, han er rigtig god i hovedstødbilledet, ligesom Mandzukic også, synes jeg. Det, Uche, han er der bare sådan lidt en gang imellem, men ja, det er, hvad det er. Så har jeg Busquets som defensive midtbane. Jeg spillede før i tiden med, hvor at, ja, den position Kroos står i, det var en defensive midt. Men jeg mangler bare tit ofte en mand op i angrebet, en inde på midten, når man Mandzukic bare fjoller rundt eller mærkeligt sted. Så derfor vælger jeg godt med Kroos sted, som også er relativt defensiv, så ja. Så har jeg Pedro, som jeg kan sætte ind i stedet for Neymar, hvis Neymar han enten bliver skadet eller træt, eller hvad fanden ved jeg. Og Hulk over i stedet for Toshovedet heroppe. PT plejer at bruge ham her, han er sindssygt hurtigst. Det er mest til at lige få noget pace på den side. Og ellers så bruger jeg Hulk til bare, når jeg skal have noget styrke, men han, det er som om, de har ødelagt ham. Jeg synes, de har ødelagt ham. Altså jo, han er stærk fysisk, men altså... Han er ikke stærkere end så mange andre, altså for fanden, man. Busquets er lige stærkere. Nej, Hulk er bare et beast. Og så har jeg så reserve Godin ned til centerbakken her. Man kan sige, på papiret er Godin bedre end Mathieu herovre. Jeg er bare rigtig glad for Mathieu. Jeg synes, han spiller sindssygt godt. Jeg har godt lide den måde, han spiller på, det er derfor, jeg egentlig har ham på holdet. Men ja, det var i hvert fald den her lille korte... Men nej, har jeg fået solgt noget? Nej, det kan gøre, at jeg har solgt. 700, det er fint nok. Kviksel lige, det tog ikke. Nu har de lagt på herovre i så lang tid. Fandt mig også for lige meget. Men ja, det var i hvert fald lige de to squats, jeg har her. Så ja, det var egentlig det. Hvis I kan se op i toppen op på min historik, at den har været 28 vundne, 10 uafgjorte og 40 nederlag. Jeg er ikke pisse ham god, men jeg vil så sige, langt største nederlagene har været til Stilling, som generelt bare er bedre end mig, medmindre jeg har et virkelig godt hold, og han har et lortehold, og det har han ikke. Og så er han bare bedre til at bruge sin spiller, end jeg er, fordi jeg er en gorilla. Men ja, det var i hvert fald den her lille korte video med mit Ultimate Team. Jeg regner med, at der kommer en op senere i dag eller i morgen, med mit med noget mere karriere-ting med mine spillere, som lige pt. Blackburn Rovers. Så ja, vi ses forhåbentlig til den video.